Dagens englebesked, indkodet med masser af englemagi. Sæt kursen. Hvor vil du hen? Hvad vil du gerne skabe mere af i løbet af de næste 24 dage? Englene er omkring dig, og de vil rigtig, rigtig gerne hjælpe dig. Men de har brug for at vide, hvad det er, du gerne vil skabe mere af. Så er det, du gerne vil skabe mere af, for eksempel en følelse som mere glæde, frihed, energi, kærlighed, lykke eller selvkærlighed eller klarhed? Eller er det noget mere konkret som større harmoni i en bestemt relation, mere arbejdsglæde, en lettere krop, en større klarhed over et bestemt problem? Vælg én ting. Ja, jeg ved godt, det kan være svært, men mærk efter, hvad der er allervigtigst for dig, og så vælg den ting, som du allerhelst gerne vil skabe endnu mere af de næste 24 dage. Og meget gerne skriv det ned. Derefter, så læg hånden på hjertet og sig: kære engle, tak fordi I hjælper mig med at skabe, og så sætter du dit ønske ind, løbet af de næste 24 dage. Jeg åbner mig for, at det sker på en endnu mere magisk og opløftende måde, end jeg overhovedet havde troet muligt. Tak, tak,